Den springer nu. Hej igen, YouTube. Død creeper. Slå den ned. Jeg mistede et halvt liv. Hvor smadret. Creeper. Nu sprang over vores hegn og mod vores bro. Nej, hvad? Jeg havde de creepers. Det ligner sådan en hånd. Nej, hvad sker der? Den har sprunget Ja, ud. creeperen sprang. Jones. Jeg har lyst til at smide dig ud, hvis jeg kunne. Nu laver jeg det altså bare ud af stenhegnet. Jo. Nej, kan man lave stenhegn? Ja. Det her. Fast, hvor jeg er dum. Jeg ville have bygget det for længst, hvis jeg vidste, man kunne. Op. Ej, nu har jeg ikke mere. Vi mangler 2 stykker. Jonas, det var bare spild af 3, det der. Jeg har ikke selv bygget det. Det var noget, jeg fik, da den creeperen sprang. Næsten. Så der. Der skal være den her, som man skal åbne. Nej, same. Same. Nu er det se, hvor helt ind og hente en hakke. Kæft, den lækker. Sådan der. Vi skal have en dør eller sådan et eller andet her. Dum. Og så skal vi... Kan man gøre privat? Vi skal ind til at gå ned og hente en masse brosten. Nej, Godt. nej, vi har ikke. Vi har altså ikke særlig meget. Jeg havde fundet en hel masse. Så er det jeg, der har brugt. Byg noget hej. Nej, byg en pickaxe. Jeg har kun sådan en lille en. Hvor er det skal bygge? Vi skal bygge hegn. Jeg bygger en dør. Jeg er altså ved at bygge hegn nu. Jeg Jeg er vil altså bygge ved det at her hakke. rundt om. Nej, der er noget lavet der er væk. Hvor fik den der... Hvordan kan min hakke i stykker? Hvor fik noget... Du fik døren. Fedt. Skal jeg bare lave hegn, eller hvad, Sam? Ja. Så nu har jeg ikke mere brostenhegn. Du får lige mine 4 stykker. Så nu har jeg 18